Den første pil her viser, at regnen den rammer klipperne og nedbryder dem og opløser den calciumkarbonat, som er der, og fører det ned i havet. Her i toeren er der så nogle små mikroorganismer, som for at opbygge deres skelet optager den her calciumkarbonat. Når de her mikroorganismer så engang er døde, så falder deres skeletdele til bunds, som den her kalkslam, som med tiden vil blive lavet om til bjergarter. Vandet her i træerne optager CO2 fra luften, fordi algerne laver det, der hedder fotosyntese. Og gennem de her døde planter og skeletter, de vil gennem tiden, her gennem millioner år, blive omdannet til kul og olie og naturgasser. Vulkanen, som man ser her ude, vulkanudbruddet sender så CO2 ud i luften, som så forøger CO2-mængden. Planterne optager så den CO2, som vulkanerne blandt andet har udbrudt igennem fotosyntese. Når så døde planter eller dyr rådner, så vil der igen komme forøgede mængder af CO2 i luften. Dyrene, som for eksempel koen, spiser planterne, men samtidig så ser vi her i tieren, at koen også udånder ekstremt meget CO2 i luften. Samtidig, det gør menneskerne samtidig også. Men menneskerne spiser her i nummer 11 planter og dyr. Vores forbrug af biler tog og fly, forøger mængden af CO2 kraftigt, fordi vi netop bruger olie og benzin, som vi har boret op her i nummer 13. Så vi har så boret op fra jorden for så at skabe olie, eller ikke skabe benzin og bruge det til vores køretøjer. Vi bruger samtidig også meget kul her til drift af kraftværker og fabrikker, som blandt andet giver os elektricitet til vores huse og boliger. Men i kraftværkerne, der bliver kullet og olien og naturgassen afbrændt, og det sender også en stor mængde CO2 ud i luften. Vi ser her forskellige steder, hvor CO2'en indgår. Det er blandt andet atmosfæren, som er der, hvor der findes mest CO2 af de forskellige sfærer. Vi ser hydrosfæren, som er i havet, hvor blandt andet alger optager CO2'en fra luften. Vi så længere ned her på pilene, at de forskellige sfærer ligesom udveksler CO2 med hinanden, at for eksempel luften, at algerne i vandet optager CO2'en fra luften. Men ligesom mængden af kulstof på jorden, den er konstant. Men på grund af menneskerne, som ved hjælp af biler og boligfabrikker osv., vi går ligesom ind og forstyrrer den her naturlige proces, der er, hvor jorden ligesom selv sørger for at regulere mængden af CO2.
så går mennesket ind og forstyrrer den her proces ved vores køretøjer og vores forurening.